Åbyhøj Dyreklinik er en kirurgisk og medicinsk dyreklinik for familiedyr som hunde, katte og smådyr, som er godkendt af den danske dyrlægeforening. Vi yder også rådgivning i forbindelse med køb af dyr samt adfærdsrådgivning. Vores fagdyrlæge er blevet udnævnt til årets dyrlæge for sit arbejde med adfærdsrådgivning. Tag et kig på vores hjemmeside og ring for at bestille en tid. Åbyhøj Dyreklinik. Vi behandler de dyr, som var det vores eget.